Her på neurologisk afdeling på UH er stemningen i top. Så bliver det jo også rigtig sjovt. Ja, det var det. N2 har knoklet hårdt og skabt et trygt arbejdsmiljø med plads til glæde. Det rygtes altså ude i byen, hvor godt vi har det. Er det rigtigt? Ja. Neurologisk afdeling er en ud af de 3 nominerede til årets arbejdsmiljøpris. Det har været benhårdt arbejde fra dag 1 for at få tingene til at lykkes. Men nu begynder vi egentlig at kan høste frugterne af det kæmpestore arbejde, der er lavet. Så jeg er rigtig, rigtig stolt over den her nominering. Medarbejderne har tidligere kæmpet med et højt sygefravær. Før i tiden, der havde vi meget sygefravær og en kultur, som der gjorde, at hvis man havde en skidt dag, men så ringte man bare ind og blev hjemme. Er det sidste behandling i dag? Ja. Vold og trusler fra patienter har gjort medarbejdere syge. Man snakkede ikke med ens kolleger om det, og det blev bestemt heller ikke anmeldt. Og man gik ked af det hjem, og måske havde man også en øvedag dagen efter. Men det er slut. Medarbejderne har fået en voldspolitik, efteruddannelse og en konkret handleplan til udfordringerne. Vi startede med at lave en fokuseret indsats på at nedbringe sygefravær. I forhold til vold og trusler om vold, så har vi været inde og uddanne vores medarbejdere til at kunne håndtere de her situationer. Ændringerne har styrket medarbejderne og plejen af patienterne. De indsatser, vi har lavet i forhold til at forbedre vores arbejdsmiljø her i afdelingen, er jo i bund og grund for at kunne tilbyde patienter den bedst mulige pleje og behandling. Og det er jo i bund og grund det, vi er sat i verden for.